vi vil gerne lave en... Whisper Challenge. Ja. Og det er jo, hvor en af os skal have de her høretelefoner på, så kommer hende med nogle spørgsmål. Og så hun hører rigtig højt musik. Ja, så skal jeg have rigtig højt musik. Og så... og vi havde lige en lille fejl for men nu vil vi... Så skal jeg prøve at svare på hendes spørgsmål. Ja. Og nu vil vi begynde. Du kunne se min spørgsmål. Okay. Kan man høre det? Ja. Er du sej? Er du sej? Nej. Har du swag? Hvad? Har du swag? Ja. Hvor gammel er du? Hvad? Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Ja. Okay. Hvor bor du? Hvad? Hvor bor du? Helle. Hvor mange bor hos dig? Hvad? Hvor mange bor hos dig? Nej. Okay. Hvad nummer bor du i? Hvad? Hvad nummer bor du i? Simon. Okay. Hvornår har du fødselsdag? Hvad? Hvornår har du fødselsdag? 16. Okay. Færdig. Vi er færdige. Okay. Det var du godt nok dårlig til. Da det var, jeg spurgte, er du sej, så sagde du nej. Har du swag? Ja. Og så sådan, hvor gammel er du? Ja. Okay. Nå, men nu er det så hendes tur. Ja, der skal vi bytte plads. Ja, jeg skal lige have min papir. Det betyder, at man godt nok til. Okay, jeg skal lige finde noget, jeg gerne vil gøre. Hvad er det noget, den hedder? Hvad er det nu? Hvad? Det er ikke fødselsdag. Birthday. Okay, så Bruno Mars. Så vil vi bare Bruno Mars, altså. Nej, tjek den der ud. Okay. Hvordan gør man det her lort? Okay. Ja, den der. Okay. Hvad er mit yndlingsmad? Det ved jeg ikke. Okay. Hvor mange kærester har jeg haft? 5. Hvem er min bedste veninde? Hvad? Hvem er min bedste veninde? 2. Okay. Hvem kan jeg bedst lide fra One Direction? iPhone. Okay. Hvem har jeg en kunde? Hvem har jeg kunnet lide? Ja, lige fra min klasse. Edderkopper, de er virkelig irriterende. Hvem kan jeg lide? Hvad? Hvem? Nej, det må du ikke. Hvem kan jeg lide? Hvad? Hvem kan jeg lide?
Stankelben. Okay. Hvad hedder min næppe? Hvad? Hvad hedder min næppe? Papir. Okay, så er vi færdige. Hvad? Tom. Hvad var Sådan. spørgsmålet? Okay. Vil du høre dem alle sammen? Ja. Okay. Hvad er mit yndlingsmad? Hvad sagde jeg så? Jeg tror, du sagde, det ved jeg ikke. Ej, no, okay. Og så, hvor mange kærester har jeg haft? Jeg kan ikke huske, hvad du sagde der. Jo, du sagde, det ved jeg ikke. Sagde jeg? Jeg kan ikke huske, hvad du sagde der. Okay. Hvem er min bedste veninde? Stankeben, de er bare vildt irriterende. Okay. Altså, hvem kan jeg lide fra bedst fra Ulriksen? Stankelben. Altså noget. Og så der, hvad hedder min nevø? Hvad sagde jeg så? Så sagde du papir. Okay, men det var så vores det Papir. Et eller andet. Det er vist bare challenge. Ja. Ja, farvel. Det er helt rigtigt. Okay, hej. Bye.